Jeg skal fortælle lidt om vinterdepression og manglende energi her i vinterhalvåret. Flere og flere oplever at blive vinterdeprimeret og få nedsat energi her, når vi går vinteren i møde. Og det er der en god grund til. Vores spinalkirtel, som sidder her mellem vores øjne, og derfor også bliver kaldt det tredje øje, skal nemlig danne det, der hedder melatonin. Og melatonin, det er vores søvn- og lykkehormon. Vores spinalkirtel her, den er lysfølsom, det vil sige, jo mindre lys den får, jo mindre danner den faktisk. Men man kan hjælpe det lidt på vej ved at sørge for de basale ting, sådan som at få en ordentlig døgnrytme. Rigtig gerne komme i seng inden kl. 22 og få 7-9 timer søvn hver nat. Få masser af ilt, komme ud i naturen og få noget sollys, få godt med vand og selvfølgelig få en god kost. Hvis det stadigvæk er et lidt problem, så kan man vælge at tage nogle tilskud. Og NutriPush de har valgt at lave et pakketilbud på 3 produkter, der kan bidrage til øget energi og bedre velvære her vinteren over. Det første produkt, det er Omnimin Pure, som er en multivitamin for biosyn. Faktisk blev den i 2013 kåret til den bedste multivitamin i Skandinavien. Blandt andet fordi det er den multivitamin, der har det bredeste spektrum af vitaminer, mineraler og spormineraler. Derudover så har den 4 af B-vitaminerne i aktiv form. Det er B3, det er B5, B9 og B12. Og særligt B12 er rigtig, rigtig god at få med i en aktiv form, fordi flere og flere har en nedsat fordøjelse, og derfor kan man have svært ved at optage B12. Det næste produkt, det er et D-vitaminprodukt, også for biosyn, der hedder D-Sun. Det, der er vigtigt, når man skal tage et D-vitaminprodukt, det er, at det ligger i oliekapsler. D-vitamin er et fedtopløseligt vitamin, og for at få en så god optagelighed som overhovedet muligt, er det vigtigt, at det ligger i noget olie. Og det produkt for biosyn, der hedder D-Sun, ligger i det, der hedder fosfolipider. Så der er en ret god optagelighed. Det sidste produkt er Omnivital, faktisk også for biosyn, som er 4 aptogene urter, som er sådan nogle energigivende urter. Der er rosenrod, der er russisk rod, der er schisandra og der er astragalus. Russisk rod, det er sådan det, man kalder maratonurten. Det er en fysisk velvære, giver fysisk styrke. Og rosenrod, det er mere den mentale urt, som kan give noget mere mental opkvikning. Astragalus og schisandra, det har en rigtig, rigtig stærk antioxidant effekt på kroppen. Så det er 3 produkter, der kan være med til at lige give lidt ekstra energi og lidt bedre velvære her vinteren over. Men vigtigst er lige at få styr på de basale ting, og så kan man supplere med de her kosttilskud. Hvis du vil læse lidt mere om det og også se, hvordan jeg foreslår en optimal døgnrytme, så kan du læse min artikel inde på bloggen på nutripusher.dk.